super sejt. Det er en mini-segway, det her. En mini-segway? Sådan en lille kørende robot? Ja. Åh, den er cool. Hvordan kan det være, at den ikke vælter? Det er fordi, der er sådan en sensor i den. Det hedder et gyroskop. Det har den herovre bagpå. Så den kan mærke, nu når den er ved at vælte. Hvis den er ved at vælte bagover, så kører den lidt baglæns for at få balancen igen. Og hvis den er ved at vælte forover, så kører den frem for at få balancen. Okay, hvor sejt. Kan den også, kan du sådan styre den, så den kører rundt? Ja, så har jeg så et joystick her, hvor man kan køre frem og tilbage og få den til at dreje sidderne. Okay. Må jeg ikke prøve det?